Så skal vi se på opgave 3 fra januar 2013 og eksamensættet i IFG 1. I opgaven skal vi prøve at se på en beholder, som er sådan en kegleformet beholder som det her, hvor der er sat en lille cylinder ovenpå. Og der skal vi så prøve at se på, hvordan vi kan regne på den, og herunder finde ud af, hvilke dimensioner den skal have, for at den skal bruge så lidt materiale som muligt til at lave overfladen, men stadigvæk kan indeholde et bestemt volumen. Og for at gøre det, så skal vi starte med at forklare, hvordan en bestemt formel ser ud. Det er den formel, der er heroppe. Det er integral, der står heroppe. Hvorfor den ser ud på præcis den form, den gør. Om der er noget, vi kan genkende fra figuren. Og derefter så skal vi så prøve at se, om vi kan bestemme dimensionerne på en beholder, hvis vi har valgt nogle af længderne i forvejen. Det er sådan, beholderens form bliver beskrevet af tre værdier. Der er hele højden af beholderen, det er H. Så er der højden af keglen, der er givet her inden ved længden A. Og så er der diameteren, eller undskyld, radius af hele beholderen, der er givet ved B. Og det er så de tre værdier, der er med til at beskrive beholderens størrelse. Men vi skal starte med at se på opgaven hernede, der hedder forklar opbygningen af formel 3. Så forklar formel 3. Godt. Vi kan gribe den an på to forskellige måder. Inden kan man se på formlen, og så se, om man kan genkende, hvad der er hvad. Den synes jeg, vi skal prøve at tage fat i her. Hvor vi så siger, jamen volumen skal være lige med, og så var det et integrale fra 0 op til b. Noget med 2pi. Og så skal jeg have lidt mere hjælp, så skal der x, og så en størrelse her. Sådan der. Og det hele skal integreres med hensyn til x. Godt. Hvis man slår op i en formelsamling, så kan man måske genkende den her formel til at se ud i, eller være ret tæt på en formel, der ser sådan her ud. Som angiver volumen af et omdrejningslegeme. Og det er lidt det, der er stikordet. Godt. Fordi de her to funktioner, det er faktisk det samme. Og den måde formlen hernede virker på, det er, at man har en funktion. Som man så kan bruge til at beskrive formen af en eller anden figur. Det kan for eksempel være noget, der ser ud som det her, hvor du så integrerer ned fra 0 og så ud til bredden af figuren. Og så det, jeg har tegnet ind her, det svarer faktisk til et tværsnit ned gennem den beholder, vi ser på. Hvis vi spejler den, så kommer den til at gå herud og så ned. Højden herinde, det vil så have værdien h. Det kan vi se på den her del, fordi vi har h minus ax delt med b. Og hvis x er 0, så er vi herinde, så må den have værdien h. Og når vi så når herud, så må vi være nået ud i en højde på, eller en afstand på b. Og så den her værdi her, så størrelsen h minus a gange b delt med b, altså lige med højden h delt minus a, og det er den størrelse, vi har herovre, altså a. Så
den linje, der går ned her, det er faktisk den funktion, vi leder efter her, fx. Så det er lige for at forklare, hvordan den her formel opstod. Selvfølgelig skal vi også have sat grænserne på, og vi skal starte ind med 0, fordi den beholderen den starter ind med 0 og indeholder volumen derfra, så går ud til b, og det forklarer så de to grænser, der skal på her. Godt. Det var den første opgave. Den næste. Så har vi en beholder, eller nu stiller vi så et krav til beholderen med, at den skal kunne indeholde 2 kvadratmeter væske, og så har vi fastsat to af værdierne, henholdsvis B og A, sådan at de er lige lange, og hver har værdien 1 meter. Og så spørgsmålet, hvad skal H være, altså den samlede højde af beholderen, før volumen, eller før beholderen får det rigtige volumen. Og for at kunne gøre det, så skal vi finde en formel, der indeholder både B-værdien, A-værdien, H-værdien, og som siger et eller andet om volumen af den. Og tager vi fat i den, jamen så har vi en formel heroppe, der siger, at volumen er givet ved et udtryk hernede. Så den vil være oplagt at tage fat i. Jeg kalder den bare bestemt H. Udgangspunktet, det er formelen. Der er formel 4, den her over, og den prøver jeg lige at få skrevet af. Og så skal vi lige se, hvor godt jeg kan huske. Minus 2 AP anden pi. Det var vist det første led. Og så plus B anden HP. Sådan der. Det vi får at vide i opgaven, det er, at volumen er 2 kubikmeter, og både A og B har værdien 1 meter. Så kan vi vælge at gøre det i hånden, hvor vi indsætter værdierne. Vi kan også prøve at tage den i Mathematica, og det var så en anden udfordring. Vi kan lige prøve at gøre den i hånden først. Jeg glemmer lige enhederne, fordi så er det lidt lettere at regne med. Og her der indsætter jeg altså bare værdierne direkte. Sådan der. Og det kan jeg så prøve at simplificere lidt på. Minus 2 gange en masse et-taller gange pi. Minus 2 pi delt med 3. Plus, og så har jeg så h gange pi. Og det er så stadigvæk lige 2. Og så mangler jeg egentlig bare at isolere den her størrelse. Og det kan jeg gøre ved at tage den her over på den anden side. Så har vi 2 plus 2 pi. Tredjedel. Så er den, der flytter over. Og så mangler jeg delen med pi. Og det kan jeg så også skrive op som følger. Så 2 delt med pi plus 2 tredjedel. Og så er det ellers bare at gå over Mathematica og indsæt. Og så får vi sådan en værdi, der gerne skulle give nogenlunde mening her. Vi kan lige prøve det af og se, om det giver et fornuftigt resultat. Så vi kan starte med at lave en erstatningsregel, hvor vi siger, at A skal være 1 og B og skal have værdien 1. Og så kan vi tage vores form for volumen. Jeg gemmer lige i KN1. Så vil jeg gerne lige kunne se formlen. Med at den skal være lige minus 2, så
så a b i anden gange pi delt med 3, og så plus b i anden gange h gange pi. Så skulle den gerne have registreret det her rigtigt, og så kan jeg egentlig slutte af med at sige solve equal 1, og så skal jeg have indsat de her værdier, jeg har, og jeg skal have bestemt h. Det ser så sådan her ud. Og der er en eller anden ting, jeg kan se, jeg har lavet forkert her. Det ser i hvert fald ikke helt ud som det, jeg havde forventet. Så jeg har sikkert lavet en eller anden smule et sted. Nå, det må jeg lige se, om jeg kan finde. Den del heroppe synes jeg er god nok. Den er også god nok. Så tager jeg volumen til 2. Jeg tager alle de her størrelser og sætter ned. Det må også være fint nok. Den er også god nok. Og så har jeg det her. Og 2 tager jeg ned. De her 1-taller går bare ud. Så ender jeg med minus 2 pi. Tredje del. Den er også fint nok. Og så har jeg den her størrelse. Så flytter jeg den her over på den anden side. Så bliver det til 2 plus 2 pi tredjedel. Det er det, jeg har her. Og så har jeg en faktor pi her, jeg skal af med. Så den deler jeg med. Så er 2 del med. Det synes jeg også er okay. Første omgang prøver jeg lige at... Hov, jeg har glemt én ting. Jeg havde jo glemt at sætte værdien af volumen ind. Den skal så være 2 meter. Og sådan der, og så får jeg også et udtryk, som jeg kan kendes ved. Og der mangler jeg egentlig bare at finde numerisk værdi af den her. Den finder jeg så til, at den skal være 1,30 meter. Og det er så svaret på det andet spørgsmål. Og så kan vi lige se, om vi kan tage den sidste. Fordi den går så ud på, at vi skal finde dimensionerne på den beholder, der kan rumme 2 kubikmeter, ligesom den vi havde set på før. Og desuden har det mindste overfladeareal, vi kan komme i tanke om. Eller vi kan få det til at gå op med. Så se, det her optimerer beholderets form. Og den størrelse, vi gerne vil minimere, det er... Det er så overfladen, mens volumen er konstant. Ja, vi kan bare sige fast. Kravet er, at volumen, det skal være på de her 2 kubikmeter. Men overfladen skal være så lille som muligt. Og vi kan tage udgangspunkt i de formler, vi har set før. Med at volumen givet ved den her størrelse, den skal bare holde. Og så har vi overfladen, der givet ved den her størrelse, den skal være så lille som muligt. Og det kan vi lige så godt prøve at få flyttet ind i Mathematica. Vi har allerede den her formel for volumen, så vi mangler den for overfladen. Så det bliver equation 2. Og så er det ellers bare med at begynde at taste den ind.
Sådan der. Så fik jeg vist tastet det hele ind. Så kan man altid lige se efter, om det ser fornuftigt ud. Umiddelbart synes jeg, det gør det. Så kan jeg derefter bede den om at finde et minimum for den her funktion. Eller for udtrykket for overflade. Hvor jeg så desuden kender, at jeg har et krav med, at volumen skal lige være sikker på, at jeg får tastet tingene rigtigt ind. Jeg har et krav om, at volumen skal være på 2. og jeg bliver lidt i tvivl om, jeg har tingene på den rigtige form. Men de ting, jeg skal ændre på, det er A, B og C. Vi kan bare eller A, B og H. Vi kan bare alle sammen starte dem på værdier omkring 1, så vi ved, at det sådan nogenlunde giver mening. Og så den her overflade. Kommer til at tænke på, at den har jeg faktisk skidet forkert. Men det kan være, at den der ender med at gøre det godt nok. 8 ikke. Nå. Så går jeg ind og siger, at overfladen, det var den, der var givet ved det udtryk her. Så den gemmer jeg bare direkte ind. Og så har jeg volumen. Det var også givet ved et direkte udtryk her. Og så burde jeg kunne gøre det her. Okay. Det er fine minimum går ind at gøre, da den prøver at gøre det her udtryk så lille som muligt, og det var det, der indeholdt overflade, eller udtryk for overflade, når man kunne justere på A, B og H. Og så kan jeg have mulighed for at stille de krav op, jeg nu har behov for. I det her tilfælde sætter jeg volumen som krav, det skal være 2. Og så beder jeg den lede efter en løsning, hvor A starter med at være 1, B starter også med at være 1, og H sætter jeg så til at være 1,2. Og så finder den så en løsning, hvor overfladearealet er på 6,32 kvadratmeter. Og så har vi A, B og H værdierne, som de står her. Så så det er sådan en optimeringsopgave med et krav. Resultatet, det bliver så så A skal være lige med, og så skal vi så se, om vi kan huske den her værdi. 0,849 B har en værdi på 0,949 og H havde så en værdi på 0,273 meter. Så det er den her størrelse, beholderen skal have for at få den mindst mulige overflade og stadigvæk kunne rumme så meget, som vi gerne vil have. Og det giver en overflade på 6,32 kvadratmeter. Og så har vi egentlig en
en besvarelse af den opgave.